at du er ekstremsportsudøver. Hvad laver du så her? Det her, det er da en ekstremsport. Det er den hårdeste, jeg hidtil har prøvet. Jamen, det er bare fordi, jeg gerne vil have nogle venner. Så er de bare alle sammen mega søde ved mig her. Nu kæft. Ja, altså, jeg gik jo ind i den her sport her, fordi det er sådan en familiearv. Det er noget, vi har lavet gennem hele familien. Det er gået gennem generationer, og nu er det altså min tur til at bære familiens stolthed. Og jeg ved godt, at der er nogen, der kalder det en kvindesport, men jeg synes ikke, det er ret mandligt. Hvordan kommer en pige af din karakter ind i en sport som den her? Jeg vil gerne kombinere de to ting, som jeg elsker mest. Mig og mine stiletter. Piger og dreng, det her, det handler om VM, og vi skal vinde. Og det her, det er vores bane. Det her, det er afleveringspunkterne, og herover der har vi et meget hårdt område. Og herover har vi vand. Så I skal ligesom være forberedt på det her. Vi skal træne og træne og træne. Og træne, blev der sagt! Så vi skal eddermame være klar på det hårde terræn. Og vi skal være mega klar på det her. Er I med? Og her. Prøv at se. Der er ikke noget her. Det må ikke gå galt. Der skal løbes. Der skal spændes. Der skal gøres noget ved det her. Er I med? Hørt! Hvad? Ja. Kom nu, blondine. Det er VM, det foregår det her. Jamen altså, jeg begyndte at træne det her hold, da jeg så 4 rigtig fine piger. I hvert fald en noget specielt, tror jeg. Men det her, det er mit livsværk. Og jeg tror, der er potentiale, og der er mit arbejde, det bliver godt. Det her, det bliver min livsstrøm. Det bliver min udførelse. Hallo, er der nogen? Jeg kommer på deltagerkontrollen for Vendsysselsmesterskaberne. Først letstafet. Hallo? Ja. Goddag. Jeg hedder Viv. Jeg er anfører her på holdet. Ja. Hvad laver du her? Jeg er på rutinetjek. Nå, ja. Der er i hvert fald ikke noget galt her på holdet. Ja, coach, hvad er det lige, der sker, hva'? For helvede, der er ind. Du er godt klar over, at mænd ikke må deltage. Det her, det fører til diskvalifikation. I må ikke have en mand med. Jeg går højere med det. Ej, det kan du sgu da ikke. Danny! Danny! Ja? Hallo, du. Jeg kan ikke have med VM! Mor! Okay, jeg vil høre, om jeg vil få en kønsskifteoperation. De laster fedt. Og så skal du bare tage rigtig højt. Optøj. Ja. Ja, coach, hvad er det lige, der sker, hva'? For helvede, der er ind. 3, 2, 1. det kan Hvad laver du her? Jeg er jo bare på rutinetjek. Nå, hvad skal det så hjælpe? Ja. Ja, hvad? Jeg skal se, om dit hold fungerer. Okay, skal vi lige tage Så skal jeg se.